Okay. Nå ja, tak. Har du hørt, at vores kredsleder, han går? Daniel? Ja. Nej, hvorfor? Nå, så breaker vi det lige til dig. Han vil lave en ny FDF-kreds på Frederiksberg. Nå, for satan. Ja. Ej, det er lidt ked af, ham kommer der til at savne. Ja. Hvilken kreds vil han lave? Han vil lave F10. Nu ved jeg, kan du? Er jeg... Nej, det er du ikke. På hvilken kanal? Nej, du er vist ikke... Eller, du kan i hvert fald en hel masse. Men nu siger jeg lige hej til min stream, og den ene serie, som der lige pt. Er. Goddag, goddag. Velkommen. Der kommer forhåbentlig lidt flere lidt senere. Vi går i gang lige om lidt. Vi skal bare lige have fundet ud af at starte spillet op. Jeg har ikke nogen foretrukne endnu. Jeg har spillet spillet været 4 gange eller sådan noget, ikke? Ja. Frame perfect input man skal have, men Sure. Nå, hvor langt er vi henne? Jeg er på... Okay, lad os se. 6,7 GB. 4 minutter, 2 sekunder, 3 sekunder. Okay. Okay, så vi starter nok om 5 minutters tid. Ja, det er omkring. Ja. Skal man oprette en online konto for at spille på det? Jeg tror bare, vi kører vores Steam. Kontoren, ja. Jeg tror, det er rigtig fint. Ja, jeg måtte downloade det. Der skal du oprette sekundær konto gennem deres server der, og det er super stærkt, for det fungerer. Nej. Sådan 12 ud af, eller hvad hedder det, 23 og 24 timer i døgnet, der er den, der vil jeg opdatere. Ja. Så er det lidt der. Nå, jeg ved ikke helt. Jeg mangler, jeg har ikke... Burgundians og Sicilianer, dem fra Sicilien, har jeg ikke unlocked endnu. De har valgt at efter Definitive Edition udkom, mm-hmm. så har de oprettet, så er der kommet nye udstakker til det, for det er stadig ganske populært spil. Ja. Så laver vi lige en DLC-pakke med 2 nye factions og 3 kampagner. Så jeg kan spille sådan, det koster som 14 euro, så jeg ved ikke lige, hvor value det er at købe. Okay. Jeg ved ikke, hvilken population er god at starte med, det ved jeg, har ingen anelse.
Altså, hvis du virkelig skal have nogen stærke røv, Frankrig er virkelig gode. Ja. Frankerne. Så Slavs, Inkaer, og hvis du, det mest populære, det er Maya og Aztekerne. Åh, oh, de koster heller ikke så meget. Koster ikke så meget? Castles cost 25% less hos frankerne. Ja. Jeg kan godt lide, at det er inden, at der er lavet sådan, så også være kælder eller et eller andet i den dur. Nå, jeg tror, jeg leger kælder. Det var jeg sidst. Jeg tror, jeg tager hunts. Can steal sheep and sheep within one. Ah, det er sgu ikke. Der er også englænderne, Britons. De er også top 10 bedste sifter. Ja, jeg tager Britons. Hvad kan de? Longbowman. Archer. De har deres buskel stoppet der, dem fuldt ud, så kan de skyde længere end castles kan. Så de kan bare stå og snipe castles. Nå, du er ikke inde endnu. Nej, men den har den er et kryds overfra. Den er på, okay. På 7,9 ud af 8,5. 1 minut og 25 sekunder. Yes. Og imens, så tror jeg stadigvæk, at der er nogen, der kigger med på streamen, så det er jo helt, som det skal være. Kan du se, hvem der er, der kigger med? Det kan også være vikinger. Det kan jeg ikke. De er også rigtig gode. Det er også, de er, hvor står de henne? De er nede i bunden, tror jeg. De er... Men der er det også bare mindre. Der koster ting også mindre. Vikinger er på vinderen. Billedet af ny fane. De har folk deres units kan regenerere. Sådan der. Så tager vi lige her. Åh, gud. Så spammer vi lige. David the MD. Fedt navn. David the MD. Ja. Jeg har så kørt bare The Tipsy Sailor, har jeg haft det et stykke tid. Det er også et fedt tag, synes jeg. Hopper ind der, primære, og hopper ned på så burde den meget gerne sådan der, så er vi inde i spillet. Nå så er du ved at være opdateret? Fuck, så skal den lige opdateret, okay. Ej, okay, det er så hurtigt. Det er sådan opdateret, det var cirka kvart sekund. Artillery range. Altså fordi britterne og vikingerne er klar. Hunderne kommer lige om lidt. Okay. Så starter du... Hvor er det højt? Ja. Man skal lige slå lyden fra. Hvad for noget er højt? Undskyld, jeg er blevet død. Nå, spillets lyd. Ja, okay, det har vi sat ned til 30% eller sådan noget i sidste spil. Fuck, jeg tror, det bygger hjertestop der. Gud, okay. Ja, nu er der... Det er ikke alt fedt at høre det her med tramp i baggrunden. Jeg skal lige vælge, hvad vi hører. Audio. Har det ikke sådan en master der? Ja, det kan man lige. Okay, til gengæld totalt banger musik. Velkommen til den ene, der nu ser med. Det kan være, at det enten er Thijs eller Ida, der... Og jeg ser ikke med. Der ser med. Jeg heller ikke. Nej, okay. Jamen, så er det ikke jer. Jeg kan godt lide join en gang. Nej, det er nok næppe nødvendigt. Der er jo tonsvis at se jer allerede, kan man se, ikke? Hvorfor skal jeg logge ind, men jeg kan ikke huske min kode. Jeg kan simpelthen... Åh, ja, David med fræk mikrofonen hele. Ja. Ja, David. Ej, jeg lukker ned. Jeg kan høre dig to gange. Det stresser mig. Ja, du skal slukke for lyden der, ellers så... vi er væsentligt, vi er sådan 15 sekunder foran her over Discorden. I've done this before. I've
ved I hvad, der er ikke noget bedre end Trial by Fire. Find custom game answer. Searching for games. Hvor står den, hvor er jeg? Hvad hedder din, hvad hedder du? Kan man, har man navn? Ja. Det har du. Hvor kan jeg se mit navn? Jeg har, hvad er David? Sidste gang jeg spillede her, det var det længe siden. Altså, FDF, F8. Yep. Og koden er GG. Er det West Europe? Ja. Yep. Nå. Så kan vi måske også snart skrue ned for denne sprøde rytme, som jeg kører ind over streamen. Det er faktisk ret, det er ret fint. Det kan være, at vi efterlader den lidt. Så skriv i chatten, hvis musikken bliver for meget. Og hvem har vi med? Der er fem, der ser med lige nu. Fem, der ser med? Jeg sidder ikke nu. Jeg hedder Nirvana. Jeg prøver lige på det. Du hedder Nirvana? Ja. Men havde du ikke sendt en invitation til ham, David? Jo, men det var over stream. Okay, der er tonsvis, der hedder Nirvana. Altså som i, som i rigtig mange. Jeg hader at spille online, fordi det er bedst af de her gamle spil, de fede, men deres online-server er seriøst bare nogen, der har lagt en pølle i en kasse, og så bare sat den i. Sådan der, nu er du inviteret. Fedt. Åh, oh, okay, jeg var lige bange for, at jeg skulle fjernstoppe igen. Heldigvis, så huskede jeg at sætte lyden ned. David. Yes, man. Yep. Tilslutspil. Sådan. Yeah. Joining lobby. Så skal du vælge team 1, medmindre du selvfølgelig vil være på et af de andre. Critical alert, you were too good to join the this team. Ej, okay. Okay, det er lidt fancy nok, hvad de gør her. Hvor er hunden? Det er der ikke. Det er der. Der var det. Det var en hest. Nå, jamen til jer, der, ja, jer tre, der nu er tilbage og ser med. Jamen, velkommen til. Det vi skal, det er, at vi skal prøve at spille Age of Empires. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Måske bidt lidt over lidt for lidt. Over for stort et brød. Slået et for stort brød op. Men Thijs, han har... Han har sagt, at han er god til spillet, så, så vi regner med, at, at han, kan, han kan løfte os. Bare en gang. Med os har vi Thijs og Ida, som jeg kender fra FDF. Godt, men ellers er vi ikke ved at være klar, så? Jo, jeg har trykket, I'm ready. Okay, så gør jeg det også. Men det er kun Thijs, der ikke har trykket I'm ready. Jeg har en helt sådan... Ja, wait, en halv skål chips tilbage fra i går. Den er sådan en dejlig stale, men salt, så den skal nok indhalere lige ved næste 10 minutter, tror jeg. Ja, Thijs, du skal lige trykke I'm ready. Nej. Jo. Sådan der, så. Sådan der. Okay. Start game. Yes. Okay, så nu kører det. Let's go. Let's go. Ny skærm. Fedt. Okay. Vi er bare alle sammen muskuløse, man kan se. Hvor? Hvad? Okay, nu har... Nå, det er fordi den loader. Ja. Nå, kan man ændre sin, sin mand derinde, eller hvad? Det kan man så nok. Det kan man. Det må vi kigge på en anden gang. Okay. Gud, hvor jeg kan jeg bare huske hat af det her. Det her. Okay, det her det bliver fedt. Og jeg havde allerede noget. Hvad er det her? Gud, hvor gav vi. Øj, jeg har fundet sten. Hvad siger jeg så? Vil du sidde her? Sådan, fejl. Jeg har også fundet guld. Men jeg har fundet sten. Jeg har guld. Åh, hvad? Det er bare længe siden, det her. Godt, så er vi i gang.
Jeg har fundet bærfisk. Mandatum. Gadara. Okay, man kan ikke se, hvad sine venner kan se, kan jeg se? Nej. Jeg ser ikke nogen gode venner, jeg er bare. Og jeg ved ikke, hvad halvdelen af de her tider. Guard. Order your units to guard another unit or building. Sejt nok. Kan jeg ikke guarde mine geder? Grayton? Hej. Gadara. Gadara. Mandatum? Yay. Ready. Hunter. Ups, det var min fejl. Hvad laver du? Klikker på forskellige ting. Der kommer sådan en grønt kryds. Ja. Og hvorfor er det der stadig? Kan det ikke kisle sådan der? Godt. Hvor er I henne på kortet? Nå, I er... I, det kan jeg se. Det kan du se, Leo. Ja, ja, ja. Hvad er det? Research loom. Nej. Feudal age. Two target building. Så kører. Er du i feudal age snart, eller hvad? Nej. Jeg skal bare lige læse, hvad der man gør. Det er også en slap kage. Altså, hør. Jeg plejer at være rimelig okay, men lige toren har jeg, den jeg har spillet mindst. Det er altså Age of Mythology eller Age of Empires 3, hvor man kan rende rundt med pistoler. Det er jo meget hyggeligt. Okay, ja, jeg har kun spillet. I Age of Empires 3, det er i under koloniseringen, så det er super pænt. Okay, altså, hvorfor har jeg... Okay, det er alt for mange folk. Nej. Jeg bliver depressiv af det her. Åh, for dritigt, det må bare være. Hvad har jeg her? 2, 3, 4, 5, 6 glimmerne. Godt. Som jeg forstår det, så skal man have 6 til at lave gather food af sine villagers. Lave 2 huse til en start, og så gather food. Og så har man 2 vildsvin, som giver forholdsvis meget. Og så derfra skal man i gang med at hugge noget træ. Hele tiden prøve at have... Det første langeste tid er bare at skabe flere villages. Hvor har du jeg her? 25 villager og nogle hele træ. Det kører for mig, mand. Nogle gange kigger man bare, og sætter det spejler til en gatejs. Men du er også hånd, så du starter med 5 ekstra eller sådan noget. Du starter med ekstra spillere, ikke? Det er Chinese, der starter med ekstra spillere. 100, de skal ikke bruge huset. Ja, præcis. Så jeg har ingen population cap, så det er ret lækker. Og der var en klam type der. Han kan ikke nok, tror jeg. Jeg har 5 lumberjack og 6 hunters. Og nu er de så farmers, eller shepherds. Og hvorfor er jeg ikke i gang med at lave mænd? Så er der rigtig en... Chopper. Jeg vil lige sige, jeg er på vej til at få first blood her, når jeg nakker en der skal. Så kan det godt være, jeg er den første til at dø, men så længe jeg dræber den første, så er der stadig mig, der har vundet. Vi spiller jo sammen. Ja. Hør, det er bare min kill streak er højere end jeres lige om lidt. Hvis det er, han ikke flygter. Ej gud, hvor er han langsom. Altså, hør her.
Jeg kan sige, jeg har haft det her tatarerne, jeg har fundet. Hvad har du? Tatarerne. Tatarerne? Ja. Tatars, det er faktisk næsten det samme som mongolerne. Er det ikke, er det ikke en af de der stille folk der? Pas på det. Hej Robin. Og hej Mia. Jeg ser død ud. Oh shit. Det må være lyset. David, du ligger. Ikke lad den sige andet. Nej. Hvor mange folk har jeg bare lavet? Okay. Det var da ikke særlig smart. At jeg bare sætter alle de villages, jeg er trænet til, at bare være inde i towncenteret, så jeg sådan ikke lægger mærke til, når vi er færdige. Det var mindre strategic move, det der. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg foretager mig. Men det er vel også lidt det, det handler om. Ja. Mig var det ikke lidt du. Hvad skal de lave mere end nu? Skal vi lægge gang med sten? Hvad er vigtigt i starten? Jeg nakkede ham. Sten er ikke særlig vigtigt. Det er ofte noget, du bruger til late game. Til at bygge stærke bygninger, sådan castle og lignende der. Okay, men okay, så du har allerede lavet en barracks, og så lavet... Ja, altså eventuelt, så er det en rigtig god idé til at bygge en med, fordi du løber ret hurtigt til at få mad i området af dig. Der bliver mange gange berry bushes og nogle dyr, du kan jage. Ja, jeg laver en mølle nu. Og jeg vil lige sige, jeg fik first skill. Bare lige... Har du nakket en af fjenderne? Ja, en af deres scouts, vent lige bare... Nå, okay, ja. Jeg troede, du var hen på basen og... Jamen, det er ikke mange, der ved det, men jeg har hacket med den der ene scout-bygning, jeg har. Han har 10.000 liv og 1,5 milliarder skade. Okay. Undskyld. Vi har taget Thijs med på spillet i dag. Ja. Vi er beklager. Hvad snakker jeg om? Jeg er underholdning for hele spillet. Ja. Så, okay, nu. Hvad kan jeg bygge? Ikke en... Ej! Ej, hvor det bare ligner en møde, det her. Bygge det der. Så det der, du kommer. Det kan godt være, min population, de er vikinger, ikke? Men de ligner sat med ikke vikinger. Det kommer de til senere. Det vil jeg sige er en smule sådan cultural appropriation, det der. Hvordan ser en viking ud i det, eller? Skal du stå og definere den deres kultur? Bygge nogle hus, mand. De ligner mest englænder. Altså ud fra visse tors koncept kan man jo argumentere for, at det er det samme. Ja. Yeah. Create militia. Gud, hvor er de dyre. Det gider jeg. Okay, vi køber et par stykker. Så kan jeg lige sige, at jeg har fået bygget verdens største her. 4 soldater. Okay. Nice. I am... Hvorfor kan jeg ikke se, hvor det er? Det er da også bare... Jeg har løbet tør for guld. Hvordan kan du løbe tør for guld? Det... Går militiaen koster uld? Står der ikke et dumt sted, hvor der man kan tjekke sine villagers? Ej, det er da også bare noget, hvis det er sådan, jeg har helt med det her. Jeg tror jeg snart, jeg har... Jo, der står det til skis, men kæft hvor jeg er god. Kuku. Yes, så bliver der lavet huse nu. Jeg går nu. Til Feudal Age nu. Du går til Feudal Age nu? Sygt ja. Nok. Voldsomt. Men jeg har nogle folk med pæne køller, hva? Jeg skal have lavet noget mere mad, før jeg er i Feudal Age. Jeg tror også, det er det, at vi har valgt at bygge nogle soldater, i stedet for at gå i Feudal Age. Jeg lagger rimelig meget lige nu. Ja, jeg kværtede lige de der vildsvin, og så fandt jeg nogle dårdyr og får. Stark du stadig, fordi jeg stærker sådan så? Ja. Så kan de lære lidt. Okay. Det er nok, at jeg ikke skal gøre dig. Ja, men ikke lægge sig ud med mig. Hvordan? Hør, jeg svæver. En eller anden, der ikke er. Man bliver nødt til at lave. Bare grad. Hey, ja tak. Så snakker vi skidt med. Kom så. Lav noget mad. Det vil giv mig nogle farms, så jeg kan farme.
Godt. Skal man bare vente? Det lyder også bare dumt at vente og vente på, at hun laver noget mad. Og nu fjerner jeg mine medarbejdere fra Sten over på at lave mad nu. Medarbejdere, David? Ja, ja, men jeg har, altså, vi har et demokrati her. Socialist Republic of David. Og hvem var det, der var Cherish Guys fra sidste stream? Nå, Thijs er lækker, skal jeg hilse at sige, fra Cherish Guys på streamen. Okay. Og hvem var Cherish Guys? Det er et godt spørgsmål. Det er i hvert fald ikke meget smart, kan jeg sige. Okay. David, er det ikke Cornelius? Det kan meget vel være. Og idle worker her. Okay, så kom i gang med at lave nogle marker her. Jeg har lidt tænkt noget med, jeg måske ikke har de rigtige prioriteringer. Jeg har sådan 6 vinder, der står hakker. Hvor er? Der står hakker sten, når jeg ikke skal bruge sten til noget nu. As is not wise. Jesus, et stort map. Jeg ved, jeg har ingen idé om, hvor min mand er henne. Min scout, som jeg sendte ud. Jeg tror måske, han er blevet nakket. Hvis du skal have det, han har ikke været nede forbi også i hvert fald. Hvis du markerer din soldat, ikke? Eller næste gang, når du starter den, når du har den, og så søger kontrol 1, så hver gang du klikker på 1, så, kan du, så kommer du over til ham. Ja. Og hvad er det? H? Så kommer man tilbage til basen der, ikke? Så er det hometown. Skal vi lave lidt militia? Kom så. Så kører vi skiftene. Feudal age, here we go. Yes, jeg er også i gang nu. Men jeg sagde det først. Jeg har altså kogt det på feudal age. Det er så i orden. Det er så i orden. Jeg har også kun 45% af vejen. Dang. Jeg er 22. David, du bliver lige nødt til at gå ud og tilbage igen. Altså. Det kan jeg godt se. Det er... It's only fair. Hvad sagde den? Så gengæld så tror jeg, okay, nu skal jeg se jer kaffe noget her. Alt det, jeg tror vores modstandere er her, her, her og her. Og hvordan gør du det der? Hvordan gør du ja, det der? Ja, det kan du godt lide. Ja, hvordan gør du det? Okay, nede ved kortet, der er der sådan en noget, der ligner enten en meteor på vej ned, eller sådan en rigtig nederen af fyrværkeri eller stjerneskud. Hvis du klikker på den og klikker på kortet, enten på selve mand eller minimand, og så skal du trykke escape, for at lortet forsvinder. Godt. Eller så kan du trykke alt F. Eller alt F, så kommer der også frem. Og kan gøre det sammen. Yes, okay. Jamen so far. Nå, det er Sofie. Det siger Mia. Jeg kan sige, jeg har lavet skovene nu, det gamle defensive. Godt. Hvad skal mine workers lave nu? Nå, de skal selvfølgelig bygge en forge. Og du kan bygge et marked. Og... KKK. Og du skal bygge en stable. Ingen idle villagers. Ned og hak nogle sten. Godt, det var fortune. Fortune favors the bold. Dig. Yay. Nok nogle sten. Godt. Det er ikke nu. Godt, skal vi ikke have noget mere? Måske skal vi lade den der også først. Tag du noget kulde? Men tag den der først. Og så den der. Godt, så laver vi lige nogle scouts her. Og...
skal vi have nogen til at lave mad snart, tror jeg. Og vi skal også have nogen til at lave huse lige om lidt. Du kan lave noget mad. Der måske. Nå, der er en anden. Nej, tag du den, så tager jeg ham her. Nu taler bare til mig selv, jo. Hvad fanden er det for noget? Yeah. Det var bare. To kills, så gør det. Jeg ved ikke hvorfor, men nu bare meget bare vil lægge efter. Det gør mig sådan lidt ked af det. Det synes jeg er sådan en mobning nogle dage. Det er fordi vi har sat dem til det. Nå, det var det ikke så. Nu har jeg sendt mine scouts ud, for at ligesom at afdække det her kort. Og jeg får ikke lavet nogen villagers. Delen er mit problem. Hold him. Hold him. It goes, it goes. Okay. Op og lave noget guld med dig. Har jeg nogle idle villagers? Nix. Jeg har lært, at man, hvis man har en idle villager, kan man trykke på punktum. Det er... Ellers, hvis du klikker, du ved det, hvor der står, hvor mange units, eller hvor mange... Fuck, hvor smart. Så er der sådan et vilde af en mand, der sådan står og læner sig på en dør. Det er, hvor mange idle villages du har. Hvis den er god, så er du fine. Hvis den lyser og har tal på, så kan du klikke på den, så kommer du hen til den. Nå! Men ellers, hvis man trykker på punktum, så kommer man hen på en idle villager, hvis man har nogen. Jeg har tre builders. Hvad for? Hvem bygger ud over... Nå, jeg skal vel også bare op i den alder der. Hvor blev mine soldater af? Hallo. Det koster lidt. Hvad har vi? Jeg har Lilla ovenover mig. Thomas. Og de er ikke langt derfra alligevel. Nej, jeg tror også, jeg har... Jeg er i gang med at komme i Castle Age nu. Det er jeg ikke. Damn, jeg er lige i gang med at... Ej, jeg lever. Yes. Ja, jeg kan godt lide de her Britons. De har et fint sprog. Ja. Og det er det, de unge vil have, ikke? David. Sådan, nu har jeg også dræbt en scout. Sådan. Jeg spiller sammen med to af mine FDF-venner. Thijs og Ida. Moby. Og det, er det Pelle? Med at lære at kunne snide en hestesko, det giver minus mening. Åh, oh, gud. Hey, jeg har fået et archery, et eller andet. Kan jeg ikke, hvad det hedder? Fletchery. Nej, archery range. Færdig. Jeg vil bare godt opkøbe en ting. Åh!
Thijs blev glad, at han opdagede, at han kunne træne units, der ikke kostede noget. Så blev det en god dag alligevel. Jeg har en lille her nu på 15 mand høj. Damn, David. Altså, der er også lige os andre, der får lov til at have ham. Jamen, det... Jeg ved ikke. Pelle, hvis det er dig, der er Moby 89, eller om det, hvis det er Markus, så hvis I har nogle hints eller et eller andet, så jeg ved jo, I to, I er proper gamers. Så siger jeg bare til, ikke? Hvem er Pelle? Det er to fra min studie. To gamle studiekammerater. Se, du skal hætte på mig. Vi er på samme hold. Ja. Okay. Og skal vi se, skal vi have bygget en kirke her. Tror de, jeg er lavet af. Nå, men det kan godt se ud til, at jeg snart skulle lave en ny træ. Det vil du tænke. Yes. De går bare i gang. Det er skide godt. Så er jeg også næsten tredje alder. Hold da op, nu fik vi lige hele kortet. Fik du hele kortet? Ja. Hvordan det? Det ved jeg da ikke. Jeg har ikke fået hele kortet. Jeg gider altså ikke at spille med jeg kan da se det hele. Har du lavet cheat codes i dig? Nej. Er du en lille cheater? Nej. En lille gepard? Jeg byggede mit marketplace, og nu er jeg på vej til Castle Age. Hvad for noget? Nå, ja, okay. Vi skal også se her, om ikke vi... 1000, 2 Castle Age Buildings. Hvad skal man have? Vi skal se. Bygger noget borgværk nu her, tror jeg. Den bygger vi herhen. Gud, hvor jeg bare glemmer, hvor stor den der fucking borg er. Det var da fuldkommen latterligt. Yep. Den er stor. Det ser man da sikkert. Okay. Nå, jeg er gået i krig mod Pink nu. Okay. De er i hvert fald, de har sendt mine mænd hen, og så begyndte de at angribe. Gud ret, der skulle da universet sidst det her, fuldt komplet. Ja. Idle villagers, hvor er I henne? I der. Okay, hvad skal du? Du skal ned og hugge træ. Og idle villagers. David, hvad du? Du er blå. Der kommer sgu en ind til mig der. Hvad for noget? Jeg er blå. Og han sender den bare ind for at scoute lidt. Okay, vi ligger lige ved siden af hinanden. Åh, det var alt for hurtigt. Så nu spørger jeg dumt, hvad er det nu relics gør? Det er sådan nogle... Ja, jeg kan ikke huske, hvad det er, de gør.
De giver guldstårer. Sindssygt. Det er det, de gør. Præcisely. Okay, jeg er stadigvæk godt i gang med at være i krig med... Mens jeg har min borg her. Shit. Den er godt i gang. Leading Archer. Godt. Hvor er det, I har? Hvor er dit marked henne? Hvem er grøn? Ja, det er mig. Hvor er dit marked? Jeg har ikke bygget det nu. Okay, jamen, så er det... Jeg har et marked derinde. Jamen, jeg har sendt mine caravans ned til dig. Ja. Åh, oh, gud, er det sådan, man tjener guld nogle dage? Ja. Ja. Så, I hører, jeg vil også sende det der guld. Hvorfor har jeg pludselig så mange, der bare sidder og køber? Det er da ikke så fedt. Jeg kan altid få noget mere end fin er den university gang. Ja. Ready. Altså, I har ikke hele kortet eller hvad? Nej, det er en ability du har, tror jeg. Ja, det var ret stille nu. Så kom Fink, så fik jeg også ildgården. Så. Der var en relic. Okay, jeg har simpelthen lavet alt for få... villagers. Nogle af mine mænd, de spawner inde ved siden af skoven. Det er røvirriterende. Guld. Jeg skal have noget mere sten. Har du bygget havne? Nej, jeg har ikke bygget nogen havne. Men man kan også godt have trade caravans derfra. Oh. Okay, har jeg ikke snart nogen? Godt, så laver jeg nogle flere villagers. Hvor mange er der lumberjacks nu? Lumberjack 21. Okay, det må være nok. Har du 21 lumberjacks? Ja. Jeg er også 4.000 end 3. Det er alt for mange. Hvor mange har du, der laver mad? Okay, jeg har 15. Jeg har 10. Primært, så har jeg jo... Jeg går over og angriber nu.
Sådan der, nu kommer der krig. Nej. Kill the enemies. Så er det helt oldtaget. Arthur synes, det er mærkeligt, det her. Okay. What the fuck? Hvor kommer de her fra? Hvad skal vi bygge? Noget siege engines. Hvorfor har han pludselig? Grayton? Okay, spicy. Nej, der er lidt ro på nu. De har ikke mulighed for at... Når det er grønt, det er dig, ikke? Ja. Det er dig. Fuck, mand. Jeg troede lige, der var nogen inde i min... Jamen, han gik også skæmme mig, hvor jeg lige tænkte... Nå, skal vi køre? Charge! Jeg er på vej. Imperial? Ja. Og I er hurtige. Det er fjerde. Er det ikke det der? Er du der, Thijs også? Ja, jeg er næsten. Okay, jeg er der. Så koger vi med peanut olie. Yes, nu kører det. Strengthen castles. Trebuchet, motherfuckers.
sætter vi dem bare til at være aggressive, tror jeg. Kill the imp. Det er ikke fedt, det der. Jeg er i gang med at rasere Lilla. Du er lidt med, kan jeg se, Thijs. Jamen, jeg har lige sådan to på nu står og køber. Nu har det bare lidt mig selv. Dum fucking... Hvad er I over i Lilla, eller? Synes sgu, det er lidt... Ja. Nå, altså vi... Ej, jeg elsker munke. Jesus Christ. Kom nu ind i kampen. Alt mit siege-udstyr. Det er pisse irriterende, at det skal være så rock og langsomt. Nå ja, de der... Ja, de kører mega langsomt. 200 guld. Hvorfor er der ikke nogen, der laver guld? Lav der noget guld, mand. Hvor er der guld henne? Okay, så må vi lave noget. Hvor er dit marked henne? Der. SSR. Der. Så står stadig ikke bare hygge sig derovre. Det er super fedt. Ja. Jeg tror, jeg tager mit... Hvor går vi hen? Jeg går længere op nordpå. Åh, oh, der er guld der. Og der er sten. Og der er guld. Ej. Mod den næste... Okay, jeg venter. The might of siege weapons are incredible. De er bare langsomme om at komme frem. Hvor bygger I trebuchets fra? Castle. I der følger efter min... min ballist her. Ja. Idle Villagers 13. Er du med, baby? Nej. Jeg skulle lige sætte mine villagers i gang.
Men lad os køre. Altså, det går så, der går så lige lidt tid, ikke? Mm. Inden jeg er fremme. Ja. Der kommer min trebucherer og nakker den der base i løbet af ingen tid. Okay, det ser også rimelig forladt ud, det her, ikke? Jo. Der var ligesom ikke så mange. Og jeg har cap på... så står der en hel her af mine mennesker efterladt. Hvor er du taget hen, Ida? Du er taget videre hen. Okay, ned til blå. Det var ikke helt meningen. Jeg kom lige til at gå tilbage til det. Han kan jo så fucking over, at hun skal over og blive tilbage, så kan det være, det ikke virker. Jeg ved ikke, om jeg skal gide, om jeg gider at lave en ny her, eller om... Om man bare skal gå videre. Ja. Der er noget, der kommer mod dig. Kommer en eller anden mærkelig. Hvor er min herre? Ja, der var du bare lige før.
Nice. Jo, Ida, kan jeg ikke lade dig til at bygge en havn? Jo. Simpelthen bare, fordi jeg begynder at få lidt stress over så mange karavaner, jeg har rent navn til. Kill the fish. It's a kind of storm left in the rain. The sound. Der var der noget derovre. Hvad, David, hvad blev der resten af din stemmer der? Jeg ved ikke, hvor den er henne. Op ved de der lyseblå. Jamen, jeg har også jeg har en hel masse herhjemme. Som jeg tænker, jeg også lige skal have kigget på. Hvor er min herre henne? Åh, jeg skal huske... Den er måske... Nå, der var den! Bare følg larmen! Er du med her også, Ida? Ja, jeg var lige tilbage i byen, men jeg var der. Jeg er også deroppe. Ja. Jeg har i hvert fald taget den i gang med et eller andet, kan jeg godt se. Men jeg har ikke så mange tilbage, så jeg er lige tilbage og laver noget mere her. Nu kommer der sådan en vogn. Der kommer flere vogne her, hvor jeg står. Yes, yes, jeg er på vej. Men det er sådan, det er battering rams. De kan ikke bruge til en skid i det her. Vi har jo ikke nogen bygninger her. Nej. Ellers så skal man i hvert fald lave nogle gode vogne før. And I see no mongols here. Er du ikke en hunder? Det er du, der er mongol. Det er to forskellige bags, så det mener jeg i hvert fald. Ellers er jeg meget vild. Det er det også. Og jeg har slet ikke lavet nogen fishing, halløjse her. Jamen, jeg mangler film, der bygger en eller anden havn, så vi kan trade. Jeg har bygget en sej. Hvor fanden har du bygget det? Ja, det er rød. Det er derfor, du er rød. Ja. Det er fordi, jeg skal have David til at bygge, for han ligger længere væk. Ah. Nå, men det er fordi, særlig. Jeg er tydeligvis rød-blå farveblad, åbenbart. Ja. Eller bare lidt falsk væk. Det er da også muligt der. Jamen, jeg laver en havn. Nå, skal den være inde eller ude? Den skal være sådan så meget gerne så tilbehøvet, så jeg kan nå den af mine. Ude ved kysten? Ja. Jeg laver en. Jeg laver en nede ved Ida, så. Hvis du laver den sådan herover, så kan vi tjene gode penge. Okay, den ja, der er. Der kan vi. Okay, jeg har bare. Hold kæft, hvor har du mange. Røde ud over det hele her. Hvad har jeg mange, David? caravans. Jamen det er jo ja. Langt over. Nej, så kan jeg køre caravans. Nå, hvad har vi? Har vi noget, noget der skal slås? Okay, vinder vi snart? Har vi en munk, David? Jeg sprohakker og lys på de orange vinger. David, har du en munk? David? Nej, ikke på mig. De dør. Det er fordi, der er en relic her, jo.
Ja, ja. Total Annihilation. Ja, nu passer vi, så laver jeg lige en munk. Jeg har ikke nogen med mig. Min kæmpemæssig her er også blevet lidt... lidt lille. Er du galt et klamt slot, de har? Det er lige nu virkelig bare, den er bygget om ud. Hmm. Ej, hvor er den grim. Og gud, får den bare slag. Hvad fuck er det? Hvad? Er det kinoiserne? De har sådan armored horse carriage. I do not know. Adele, har du fået bygget den her? Ja, den er... Jeg ved ikke, hvordan jeg markerer det, men den er hernede. Okay, jeg har ikke meget tilbage af den her. Hvor er resten? Det burde være på vej. Nå, hvis der er nogen, der ser en hel masse blå tuller rundt på kortet et eller andet sted, så er det... Så er dig. Der er tre relics herovre. Fra en af de baser, vi nakkede. Tyskerne, så skal der meget gerne komme over til. Hvorfor står den her bare bare hyggeligt? Det skal den i gang med at dræbe folk. Ej, hvad fanden? Så løber de bare vi skal samle de der relics, David. Skal vi samle dem? Ja, vi skal samle relicsene og bygge en wonder. Jeg er i gang med at bygge en wonder. Nå, kan vi ikke? Skal vi jo ikke? Og alle fjenderne, det står der. Nej, vi kan... Vi kan også... Hey, der var den! Hvis du bygger et wonder, så vinder du. Det er det, der okay. Er. Wonders giver... Ja, et wonder, der holder i 200 år. Ja, præcis. Det er sådan noget 10 minutter eller hvad der skal være der. Og så hvis ikke du får nakken for 200 år, så har du vundet, eller efter den her tid der, så har du vundet. Nå, ja. Nu nakker vi gul. Og det her, nej, det var den nye her. Her er vi dig for her nummer 2. Det var lækkert tal. Nå. Det er en vilde følelse til sidesat, tænker jeg. Jeg kommer over til jer. Hvis der er nogen, der har virkelig mange noget at gøre, så sidder jeg og hygger mig med orange herovre. Mia, Ida, vil du ikke gå i gang med at angribe de mænd, den har? Så går jeg på... På bygninger? Yes. Jo. De, jeg tror heller ikke, jeg har særlig mange mænd tilbage nu. Hvor er de der mænd her? Jeg er gået i gang med en gule. Hvorfor? Hvad laver folk derovre? Ja, du er også her. Yes, sådan der. Nemt. You are victorious. Nemt. Nå. What ups? Damn. Shit, man. En score. Ja, det er sgu klart. Hold da op. 17.000. Ej, du klarer dig rimelig godt. For at sige det mildt. Ja, se her, military.
Det er, ja, men jeg tror også, det er fordi, jeg helt klart har været mest aggressiv, ikke? Ude og nakke. Jo, det har du. Du havde også alle de der blider og sådan noget. Ja, og så har jeg kørt rimelig hardcore ind på ressource. Hvis jeg går ind på ja. Economy, den er sgu... Ja, der har du været med. Technology. Trade profit, der har jeg til gengæld også bare rigtig meget. Ja, og Villager High, hvis I kigger på det, over for jer og andre, ikke? 83 har jeg haft. Mod 39. Og 73, ah, det er jo ikke engang så galt. Så er det total castles. Det ser jo meget fint ud. Yes, man. Kigger vi lige over på... Hej, det er Ferb. Og Arthur. Det er Markus. Yes. Nå. Return to main menu. Men skal vi prøve igen, eller skal vi sige, det var det? Jeg har virkelig ikke så meget bedre til at tage mig til her. Nej, jamen. Vi kan sagtens tage et spil mere. Det har taget omkring en time, det her, ikke? Jo, med log på og sådan noget, ikke? Jo. Det har så meget været lidt langt. Nå, men spillet hedder vel bare det samme, så... Og samme kode. Det er lidt med det eventuelt, så for det kun er to hold. Så tror jeg også, vi bliver presset lidt mere. Ja, jamen det er enig. Sådan, så de ikke nakker hinanden. Skal ja. FDF F8. Join lobby. Hvor mange fjender skal vi så have? 5 stadigvæk? Ja, nu prøver vi. Så kan det være, at vi kan få... Det kan være, at vi får slag. Hå, undskyld, det skal lige til at slå til mikrofonen der. Nå. Er der nogen ønsker fra chatten til... til hvad vi skal være for en civilisation? Vi kan lige gå ind her. Nu har jeg været britterne. Det gik da okay. Men... Jeg kender som sagt ikke rigtig nogen af dem. 10% hurtigere farmers. Prøv lige at se på tatarerne, deres special unit. Det har et fedt navn. Kashyyyk. Flaming Camel. Petar. Der er også Mongols. Der er Mongols og der Huns. Gotcha. Hunter's work. Den er meget fin. Nej, bare vel et eller andet. Vikings? Nej, bare vel et eller andet. Okay. Så siger vi random. Jeg tror Jeg har taget Vikings igen. Hvis I tager hold nummer 1. Så skal min computer hakker lige en gang. Ha. Det er da sådan ret grinerende, at sådan, vi vil have en god computer. Hvad kortstørrelsen, var det fint? Den, ja. Men det skal også være med computer, player, ikke? Jo, men det er også en large til 8 player. Ja. Gud, hvor bliver det præcis der. Sådan der, så kom der noget i gang. Record game, okay. Så man kan se sin... Boom. Nå. Så er der pludselig noget i gang her. Sådan der. Sådan der. Så. Okay, jeg er på random. Det bliver spændende at finde ud af, hvad jeg er. Mongols. Så er det jo. Så kan vi snakke om, hvor forskellige jeg er. Nice.
så skal jeg have Cavalry Archers. Hvad sker der egentlig for, at lay chips er så kedelige? Ja, det giver god mad. Hedder det Otto? Ja. Hvorfor har jeg så lidt mad? Hvor er min skar? Og hvor er min scout henne? Og han er der. Og jeg startede sygt langsomt, mand. Og igen, hvis I har et eller andet til på chatten af gode idéer eller noget som helst. Fuck, der er ikke så meget træ her. Der er ikke andet end træ. Ja, okay. Der er ikke andet end træ. Det er bare mig, der ikke kan se en skid. Jeg kan være, at jeg skal scrolle lidt. Nå, Markus, hvordan går det hjemme hos jer? Nu du bliver det. Jeg må kan nogen kanoner. Det var da super kød. Ej, jeg må heller ikke engang have en battle elephant. Hej.
Nej. Lorteplacering af min huse. Nå, det går nok. David hører. Jeg kan spille det. Jeg tror, vi tilgiver dig, hvis du ikke min-maxer fuldkommen. Ja. Ja. Det, nej, så kender du ikke Ida, Thijs. Der er hun bare... Så næste torsdag kommer bare ned med et spreadsheet og siger, David her. Din klik, du er ikke frame perfect. Ja, præcis sådan er hun bare. Ja, han bliver straffet. Hvad fanden? Og hey, mand, nogle gange, så har jeg bare lyst til at gå nu ud af min by. Sagde Pia Kærsgaard til en mand? Ja. Det siger jeg til fjenden. Ah, fuck, nej. Kan I så fuck af? Okay, det kan ikke ske en skid her. Og hop noget brænde, så. Gud, hvad er det langsomt. Pisse værd. Jamen, det går også virkelig langsomt hos mig i dag. Ja. Så Feudal Age, så kører vi. Ja, jeg har købt spillet for stream. Okay. Ja. Der var ikke nogen gode steder at have sin fucking øl. Det er da jævnt irriterende, hvis der er de ikke. Det er altså bare skal sige. At have sin øl? Nej, have sin øl. Det må stå der ved sådan et træ. Det var også meget hyggeligt. Okay. Stå nu stille. Tak. Vi kan lige stå her om bag, vil jeg lige hakke noget sten. Det er jo også oh, kom nu, mand. Jeg skal have 103. Giv mig 103. 103. Det skal jeg også. Sådan, der kom 103. Hvad fanden skal jeg have 103? Jeg skal bygge en mine, så jeg får noget guld. Det kan du godt sælge et eller andet sted. Ja, det er omkring, jeg tror det var 16 eller et eller andet, 16 euros. Undskyld, Markus, det er lidt... Det på tilbud for 14. Ja, 14 euros, siger Thijs, som du kan høre. Okay, mand, det her stream, halløjsa, det her er jo super vant til. Kom så, Feudal Age. Du er golden dame. Så var der nogen, der lige fik en stald der. Gud, hvor skal de bare passe på, at jeg kan komme og tisse dem. Feudal Age, altså. Nej, jeg er kommet langsomt i gang den her gang. Det er okay. Jamen, det her kender du alt for godt. Åh, hvad var det H? Hvad laver I derovre? Hør nu her. Pus. Kan du lave en stables allerede derfra? Det er jo absurd. Jeg har valgt ikke at lave en stable. Jeg har lige en archery ring først, fordi de er lidt billigere. Men kan man det i... I Feudal Age? Ja. Mm. Yeah. Nå, det er bare fordi, jeg ikke har haft nogen barracks overhovedet. I Stone Age. Eller Dark Age. Ah, jeg har også cap på byggeriet her. Okay, nu er I alle sammen advanced, det er jeg overhovedet ikke. Hvad kører Dark Age? Ej, hør nu her. Jeg tror helt seriøst, at min village er sejlen eller lønning, det spillet. Det vil ikke under mig. Hold kæft, hvor har jeg troede, jeg var en helt anden. Jeg har bygget sådan, så at jeg skulle beskytte mig nordfra, men det er sydfra, at fjenden kommer, når fjenden kommer. Ja, vi ligger oppe i toppen. Det kan du se, det er der ja, men det gjorde jeg ikke. Så godnat, der sov godt.
Det jeg kommer efter dig. Ja, du skal huske det, fordi David han er så fokuseret på at have frame perfect input, han ikke rigtig. Ja, ja, jeg klikker bare hele tiden, klikker jeg på ting. Okay, hvor skal jeg? Kuens ville just være mere langsom. Og ja, det kunne de. Nu er jeg på vej til Feudal Age. For satan, der var det langsomt, mand. Jeg skal lige lave noget mad. Nå, hvad skal der spise? Nej, ja, en mark. Ej, okay. Undskyld, det var lidt sjovt. En loom of doom. Hør nu her, hvorfor? Jeg har bare en villager, der bare har... Jeg ved ikke, hvor jeg skal samle dem her henne. Det er måske faktisk meget fint at samle dem hernede. Nu kommer der lidt derover. Vi sætter resten herover. David, hvad farve er du? Jeg er blå igen. Okay, så du er i midten. Yep. Yep. Det er det, jeg kommer altså til at skulle bede om nogle beskyttelsespenge for at værne dig mod modstanderne. Og så går du ud fra, at det har jeg behov for. Bare fordi jeg er i gang med et feudalt landbrug. Ja. Jeg vil lige sige, vi er jo kommunistiske 100 herovre. Det er jo... Har jeg lige fucket alt det? Nej, det har jeg ikke. Det er bare mig, der ikke kan falde på. Ja, tak. Mere wood. Jeg har sådan nogle der... Nå, det er for ham, han står derovre lige. Det skal man altså lov til. Tata. What the fuck, dude? Hvad sagde de? Jamen, det er mongolerne, han taler altså lidt underligt. Hey, Antonio! Er Antonio med? Ja, ja. Velkommen til Antonio. Jeg ved ikke. Tror jeg kender dig. Arthur synes, det er mærkeligt det her. Jeg ved ikke, hvad Moby 89. David, var der nogle ord af det, du sagde, eller var det bare... Ja, nej, jeg er utrolig god til at mumle her. Ja, det er du. Det er altså bold til at give det ret i, for... Hold da kæft. Der var en relic der hos mig. Hvad sker der her? Har I markedet? Ja, jeg bygger også et nu. Jeg har ikke nogen idle villagers. Satan, kan de være i gang med alle sammen, mand? Bing, bing, bye. Sætter dig på som lumberjack. Jeg har kun 7 på som miners. Der kan vi måske godt få lidt flere. Måske lidt flere på sten. Og så skal vi spare mad op. Hvorfor har jeg så lidt mad? Jeg har også vildt lidt mad.
lavet her. Kun taber og spammet op. Rigtig, men de bruger bare alle deres penge på soldater, og så smadrer de bare lys. Okay, hvorfor ser mongolerne ud som om de fra Asien, hvor der er hunderne har bare sådan europæisk? Det synes jeg virkelig er sådan halvsæssigt. Eller ikke, hvad hedder det? Kulturelt eller noget? Er det dit meget? Hvor minst det? Hvad er det, tror jeg? Jamen, vi skal ikke have noget endnu. Hvem angriber? 1. David, har du fået bygget dig en farm? Jeg bygger mig et marked, mener du? Ja, helt som har. Et eller andet i hvert fald. Jeg tror, mine krigere, de led døden der. Hvad sker der for, at han hele tiden skal bygge huse? Fanden tror jeg, har jeg ikke trykket på den her. Og hvorfor var det, jeg ikke kunne få den der? Det var... Mr. David, you need to understand. Sometimes you just can't get all you. Okay. Jeg ved heller ikke, hvorfor Antonio ikke svarer dig. OB89. Det er ikke helt godt, nej. En idle worker. Kan du lave mere mad? Har vi ikke brug for det? Eller har vi brug for guld? Giv mig guld. 1, 2, 3. Og hvor er Thijs' marked? Det var der. Giv mig 100 mad. Stat! Jeg skal jo opgradere mine ting. Giv mig 100 mad igen. Hvorfor går det så? Den kan du bare give mig 100 mad. Og kan man ikke gøre det ind, gør jeg det her en eller anden sted? Det er jo på markedet. Food, please. Kunne I høre det? Ja. Food, please. Det er sådan hunderne, vi snakker. Food, please. Ja. We need to have the food. Oj, man kan faktisk godt give fedt i det her. No. Og nu er jeg Castle Age. What? Åbenbart. Jeg er heller ikke helt sikker på, hvordan det er sket selv. Det er... shit, jeg har mange... Create Step Lancer. De er ret voldsomme, det er nogle gode units. Yes, jamen dem. Nu bliver I... Har vi nogle idle villagers? Okay. Og I skal så ind og bygge en kirke. Fedt. Jeg synes, at de har en ret fin kirke, de her mongoler. Det minder mig om, at jeg skal have bygget en archery. Og vi skal have lavet noget... Okay, vi skal have... Bygget
Okay, jeg er ved at løbe tør for sten. Nej, det er jeg ikke. Nej, jeg løg. Så troede I bare her meget på mig. Camel Rider. Advance to Castle Age. De er alle sammen i Castle Age nu. Der er en, der hoppede på. Dow. Jeg gik ind på det forkerte kort. Det er også bare dejligt. Ja, ja, velkommen. Velkommen til Kolegos. Welcome, stranger, to this faraway land. Cornelius, du er med i en stream lige nu. Det er du godt klar over, ja? Ja, det læser du. Yes, jeg håber bare det er Idle Villagers, der var en hel del. Hvor? Nå, der. Jeg har intet overblik. Det har jeg heller ikke, David. Det ser jo som om noget nyt. Jeg mangler mad. Hvilket vil sige, at jeg mangler villagers. Jeg har også jeg er cappet på min Jesus, jeg skal bygge flere huse. Jeg tror jeg var Kina eller et eller andet. Jeg forstår ikke, hvad det er, du laver, der giver dig hele kortet. Jeg tror, det er simpelthen, du har aktiveret en eller anden form for cheat. Nej, jeg har ikke gjort noget. Det skal jeg jo sige. Ja. Og jeg synes, at det må være, fordi jeg har for få. Nej, jeg har vel egentlig meget fint. Jamen, farvel, farvel igen, Moby 89. Bror mand. Nå, er det Simon? Ej, Simon. Nå, Simon. Jamen, han skulle da også. Men Moby, Moby, hvorfor Moby? Ja, det er fint, Simon. Hvad er min hest henne? Hvad skal de bygge? Hvad skal de bygge? De skal bygge et town center. Bygge et town center her. Ikke at det er synderligt nødvendigt, men så kan vi bygge nogle marker rundt om det og få noget mad. Jeg mangler mad igen. Og træ. Okay, hvis jeg mangler træ, så må det være fordi, at jeg har for få. Selvom jeg har 14 lumberjacks, det er meget pænt. 14, jeg har 32. Okay, jeg har 8. Jeg har heller ikke 32, jeg lurer bare. Ja. Men fanden, nå, så stod der lige nogle bueskytter der. Som det jo gør. Så det er jo tit. Har jeg ikke nogen idle villagers? Vi skal til at lave noget
Siege Engine Værk. Mangler jeg tre igen. Cool. Så må jeg have for få af de her villagers. Den eneste forklaring. Det er forklaring. Du har sendt en scout ned i dig, som lige står og holder lidt øje med kuglen. Hvis det ikke jeg havde. Hvordan fanden? Der er en relic der også. Okay, jeg skal have bygget en kirke nu. Nå ja, det er jo derfor, jeg byggede kirken. Ja. Hvor det relic? Har Thijs taget den? Nej, har jeg to. Ja, det har han. Thijs har taget min. Klassisk Thijs. Stil af marmorben. Okay, det her træværk, det her er også til at blive irriteret over. Så kan I gå i gang med det. Nu mangler jeg kun guld, men jeg får mange mænd igen. Der må være nogle idle villagers. Jeg har en, der bare går og bygger hus hele tiden. Fuck, man. Okay, nu er der også snart ved at løbe. Simpelthen ned og have et eller andet sted, hvor jeg kan få skaffet noget sten. Det er der masser af. Er det? Ej, jeg bliver angrebet. Ej, nej. Au.
Vi er på Kristin. Ja, de der orange. Nå, det er de grønne hos mig. Okay. Der er... De er virkelig strenge med mig, det jo. Yep, de har også valgt at gå i krig her. Ej, jo. Jeg har slet ikke nok her til det. Sender bare, de bliver ved med at sende. Ja, de gør. De ødelægger min hus nu. Gå væk. Skal jeg sende... Jeg har ingen anelse om, at... Om... Jeg lige til at mure mig herinde. Måske godt bruge noget assistance. Ja, hvor er det, du er henne? Er det sydpå? Ja, jeg er helt hen mod kortets slutning. Du kan se det på kortet. Eller nej, har du ikke kortet nu? Du er blå, ikke? Jo, jeg forstår ikke, hvordan I får kortet. Jeg er på din venstre side. Yes, jamen, jeg er i gang med at sende ned til dig. Jeg er ved at producere flere mænd, men altså, det går jo ikke super hurtigt. Nej, mine cavalry riders og nogle archers er på vej. Så er vi til at være aggressive. Be aggressive. Be aggressive. De står også bare på hovedet, ikke? Så bliver jeg angrebet. Hvorhenne? Damn, de slår hårdt, altså. Ja, du slår noget ved det. Får du mere tæskel pludselig, når det er det igen kan være. Og jeg har fuldstændig glemt, at... jeg må have tons så mange idle villagers. Det var mig, der fik en SMS-besked. Nej. Vi skal bare holde det der. Hvor langt er vi fra det her? Det var vi ikke så langt fra. What the fuck? Og så er de nakket mine mænd. Så nogle var ryler. Kommer de
tror ikke, jeg bliver all-time champ på den her. Kæft, du kører bare med caravans. Det er jo sindssygt tejs. Jeg vil bygge endnu flere. Jesus Christ. Altså, det er en nem måde at få rulle på. Ej, jeg bliver bare angrebet, mand. Og de der orange mænd, det var da vanvittigt. Jeg kommer ned, eller? Hvor angriber de fra? Jamen, fra samme sted som før. Okay. Jeg sender mine mongolske mænd ned. De rider hurtigt. Og de har også bygget en base her tæt på. Det kunne godt være, at vi skulle gå i krig så. Godt, jeg går ned og angriber. Hold kæft, hvor er de dårlige, de der. Eller også så har de supermænd. Jeg går ned og angriber nu. Ja, jeg har ingen her til det. Hold kæft, det er der også nogen her, du har der. Jeg har kun én trebuchet. Jeg har forfærdeligt få ressourcer den her omgang. Det er som om han tager. Sådan der, så nakkede jeg hans base. Kæft, jeg mangler guld. Men der sker heller ikke en skid i min base. Jeg har været nødt til at gå i gang med at bekrige den.
så har orange givet op. Ja. Orange gedder. Nå, ja. Altså dem, som jeg har været i gang med at smadre. Ja. Jeg forstår ikke, hvordan I kan se hele kortet. Hvad er det for en feed, I lige pludselig kan? Jeg trykker ikke på noget, men så kommer det. Det er ikke noget, altså når du bygger dit far, det bliver meget. Det er jeg med. Nej, det kommer lige pludselig bare for mig. Okay, for mig så kommer det med, når jeg bygger markedet. Ja. Er der nogen på chatten, der ved det? Men jeg har først bygget markedet nu. What I'm looking for, you know? Yeah. Thijs, op nordpå. Ja. Og hvor du angriber ned fra det gule. Der har vi en faktisk. Der hvor du har alle dine gule ned fra orange, tag nordpå op mod mig. Okay, nu er jeg ved at have nakket dem selv, så det kan være lige meget. Undskyld, jeg hørte ikke det, hvad du sagde. Undskyld, ja. Ida, hun er i gang med at bygge en væg. Det skal jeg fandme ikke have noget af, det der. Nej, jeg bygger en væg. Væg er godt. Sagde Trump. Ja. Det er ned til Mexico. Ja. Jeg har bare valgt at sige fuck uni. Det kan være. Tydeligvis. Det tænkte du ikke havde brug for. Hvordan ser det ud? Jeg har ikke bygget meget med at se, tydeligvis. Men det var også med kloge mennesker, der gider sådan noget. Ja. Der er stadigvæk guld. Nå, sådan er det jo bare. David, mangler du guld? Har du hørt om det der trading caravans der? Fordi det tror jeg skulle være meget gavnligt. Det har jeg hørt. Hvad fanden laver mine folk derinde? Det er jo sygt, om de bare står og hører. Det er helt her, det er ikke så sjovt. Okay.
Okay, i dag der har politiet uddelt 64 bøder til folk, der går ud på isen. Ind i havnen. Okay, ja. Det var også nogen, der gjorde i bådelaget. Ja, det tror jeg. Seks, der ikke laver noget, står der. Jeg har en, men det er stadigvæk nok, synes jeg. Jeg skal have flere kører, så jeg kan tjene ikke noget guld. Og sådan en havde jeg også bygget. Oi, Ida, har du fået en... Ja, et marked. Et marked? Ja. Så er det sgu da dig, jeg skal med til. Hvor den helvede er dit marked? Er det der? Ja, det er ikke sådan super... Det er sådan lidt hidden-agtigt. Ja. Så burde de så godt i hvert fald være skidt. Ja. Over dobbelt profit, så kører vi. Okay, nu kommer du ned med din her. Ja. Jeg tænkte lige, at den måske kunne være brugbar. Jeg hopper herover. Ja, jeg er bare i gang med at opbygge så småt. Jeg har en dejlig... Jeg har 5 trebucherer. Det der, det er altså handicapgjort. Det må jeg meget gerne være med. Hvad for noget? Om det er... Ej, hør. For ind i helvede også. Jeg har bygget en mur, og så begyndte min villagers lige at ødelægge skoven rundt om muren. Ej. Så er det ligesom ligegyldigt.
jeg har set bedre idéer i hvert fald. Åh, for i helvede, lad mig nu bare bygge den ur. Tak. Oj. Fanden er det, der laver? Små tabere. Hvad fanden laver den? Du er gået i gang. Er du gået i krig, Thijs? Jeg står lidt og irriterer lidt i hvert fald. Okay. Ja. Vil du have hjælp? Det er hyggeligt. The more the merrier. Hvor er du gået i krig henne, Thijs? Hvad mod det lige så blev? Og der hvor David jeg parkerer, er. Jeg parkerer lige herren lidt væk derfra, og så lader jeg min trebuchere klare resten. Ja, David, det er jo sådan noget taber gør. Seje mennesker, de sætter bare hele deres af, uden at tænke sådan videre om. Okay. Ja, det kan jeg se, du har gjort. Jamen, det er fordi hunderne, de har julis, der er rigtig gode med bygninger. Der røg deres flot, da. Så har de lyst til at løbe på sejne. Yes. Yeah, boy. Yeah, boy. Hvem er der så tilbage? De grå, som jeg tror, der er herovre. Easy frag, ikke, Thijs? Okay. Easy frag. Nemmer nok. Okay, jeg har fundet de grønne, eller de grå hedder det. Ja. Jeg sætter ind mod castle først, ikke? Ja. Jeg er lige ved at bygge mig en ny her, så der er det kommet sammen. Åh gud, de er jo svært dødelige. Det castle gør lidt en alder. Jeg holder lige tilbage. Og så har jeg sendt min... vi venter... Thijs, træk dig lige tilbage. Vi skal have Ida med. Ja, vi skal have Ida med til den sidste. Okay, ja. Jeg kommer med. Det må du godt synes, du er. Hov, ja, nu går jeg på... Tænker, vi går på Aften Slottet, ikke? Ja. Castle er død lige om nu. Bare køre på Town Base. Eller Town Center. Ja. Jeg tror Thijs, han er primus motor i den her omgang. Det er han. Men ikke med møg. Det var, jeg kan godt mærke, jeg var mere gearet til den første kamp. Hvad siger chatten? Ja, tak for også Simon er tilbage. Fed gamerling, du. Er det victory? Nej, nu.
Hvad mangler vi? Ah, vi mangler herop. Hvor? Ja, det er lyserød eller lilla mangler vi. Nej, de er døde. Dem har nej. Er de døde? Ja. Okay. Nej, vi mangler to. Vi mangler de grå, og vi mangler de gule. Er det ikke grå, vi slår nu? Det kan være, at de har et ekstra towncenter et eller andet sted. Det går lige overgivet sig. Så det er gule, vi mangler nu, der er herovre. Jeg skal lige lære, hvordan man laver de der. Jeg ved overhovedet ikke, om jeg har... Der har jeg slet ikke været på kortet endnu. Men jeg forstår simpelthen heller ikke, hvorfor I får... Jeg nakker deres castle og går på town center. Så ryger deres town center. Ja, det er det sgu lige meget. Vi nakker det. Der er et slot mere. Ah, ja. Jeg sætter dem på. Men towncenteret er nede nu. Så det kører. Tror vi ikke, de giver op nu? Bare for snart over. Det er en AI. Når de ikke har et towncenter, så giver det automatisk op, ikke? Måske også, hvis de ikke har castles. Shit, det går stærkt. Nu må de få det snart. Nå, hvem er MVP? Thijs. Jeg stemmer på Thijs. Ja, det tror jeg også. Eller også er det en af dem. Gro var rimelig badass, synes jeg. Ja. Er der mere town center? Jeg lurer lige efter. Jeg tror, det er, fordi de har en tredje. Hvor er det, Karin Tønder henne? Det har jeg Jeg er ikke sikker på, at der er noget tilbage af min her. Nix. Jeg har kun min... du har din blider. Kun min blider tilbage. Jeg tror, resten af min her, den er rimelig fin. Der er nogle af 20 units tilbage. Og for at beskytte vores egen lejr. Så lad os se. Gul. De har ikke... Er det de der skibe der? Nej. Jeg tror, at min er en bærer. Nej, der kan den. Man skal bare smide nok i deres område. Yes! Ja. Nej! Total score. Det er bare Nirvana. Ja. Statistik, sådan der. Men du er stadig for god til økonomi, David. Ja. Society. Shit. Jeg ved ikke, hvad society er. Hvad havde du? 5 borge? Hvem? Mig? Ja. Ja. Dem lavede jeg bare i stedet for at lave mur. Var bedre i technology. Det gik sgu for sent i gang for mit vedkommende, ikke? En time for at komme i Imperial. Ja. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor I kan... Nej, det der med kortet, det forstår jeg heller ikke. Det er lidt underligt. Men prøv at se, jeg kom mega sent. Jeg kom til Imperial som sidst.
Hvis I begge to lige holder på at henrette jeres blik på economy, og så ser hvad min trade profit er. Ja, okay, men du trader også bare for sindssygt tight. Men kom der efter det i forhold til sidste game her? Ja. Godt så. Nå, men det tror jeg næsten må være det for den her stream i hvert fald. Ja. Hopper vi lige her tilbage. Og hopper over sådan der. Så mens jeg kan lige mute mig selv på Discorden måske. Det ved jeg ikke. Er den Discord muted? Det er den, ja. Så vil jeg sige tak for de som er. Det var de to spil med Age of Empires 2 mod AI. Så det gik jo som det gik. Vi vandt. Men nød og næppe? Nej, det gik faktisk okay. Næste gang, så bliver det måske imod en moderate fjende. Så må vi se, hvordan det går der. Men ja, den næste stream bliver måske først på søndag, hvor at det er på YouTube, og vil være sådan en paint-along stream med giveaway, hvis der kommer tilpas mange seere. Vi skal over 25 seere, tror jeg. Så er der giveaways med både det maleri, der bliver lavet der, og det, vi lavede sidst. Sejltur i solnedgang. Yes. Det tror jeg var det fra nu. Kan I have det rigtig dejligt, og så ses vi lige pludselig. Vi ses på YouTube.